Ja, kom. Jeg spørger dig. Hvor ser foråret ud? Hvad mener du? Højre. Hvor er det? Håndtaget. Nu er der lille hund der. Okay, nu går vi herover, ikke? Okay. Er vi der med? Ja, det er Tati! Lille. Kom så. Vi går. Nej, vi skal herover. Kom. Her. Ja, okay. Ja. Det er også så godt, at det ikke var noget. Jeg vil gerne have de der to. Samantha? Ja! Mochi is. Mochi is. Okay.
Der har jeg vildt. Shout out til det her sted fra den TV. Det er det bedste. Det er jo lige en tørkling. Kan vi gerne have mochi? Hvis vi gerne vil have mochi, og vi gerne vil købe det, så kom herned og køb det, fordi det smager virkelig godt. Kan så. Det med andre, man går tog med vandre, så man går tog med isida på tog. Er det sådan nogle smårejer, de der? Nej, det er så. Ah, ah, rigtig lige her. Det lukker bil, lukker det. Jeg vil lige stille den her, så vi kan tage. Det er en mere, der har ikke finde i dig, Rolle. Åh, jeg skal bruge dem her til en video for. Ja, jeg har godt. Vi kunne meget lave en video sammen. Ja, sådan. Nej, det er ikke lige. Må kan vi godt lige få den her? Åh oh, nej, nu slapper du lidt af nu. Ikke mere, den er ikke klar. Må man lige få den her? Jeg vil ikke lave en bottle. Nej, nej. Det er sådan, at vi har været med til morgen. Ja, ja. Jeg filmer. Du lader
Nu bliver det fandme disse. Nej, men at...
Det er også. Jeg kan ikke, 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 jeg kan ikke